Det er rigtig dejligt at se så mange mennesker. Vi havde faktisk en forventning om, at der kom en del, og vores forventninger er heldigvis ikke gået til skamme. Mit navn er Thomas Lastrup. Jeg er far til Sofie her på 0. klasse i Kirkesholm Skole, og har Frederik, som skal i 0. klasse her per august 12. Så jeg har jo skolelukninger sådan tæt inde på livet. Vi vil lige lave en hurtig præsentation af initiativgruppen. For inden vil jeg lige vise jer den agenda, som vi har for dagen. Det kan se ud som en lang agenda. Vi skal prøve at køre det rimelig hurtigt igennem, så vi har masser af tid til noget dialog og nogle spørgsmål efterfølgende. Men det kan være, at vi lige skulle præsentere den initiativgruppe, som er her lige nu. Og der har vi Gammelok, som måske kan fortælle, hvem han er. Ja, mit navn det er Erling Hvid, og far til ham knægten, der står her ved siden af. Og jeg har boet herude i snart 40 år, så jeg er sådan gammelkendt i området. Men jeg har så trådt ind i den her initiativgruppe her for ikke så forfærdeligt længe siden. Det var sådan lidt tilfældigt, at det skete, men nu tror vi ind i den, og vi har nu forhåbentlig fået sat lidt vitaminer i projektet her, som vi jo alle sammen har set ved det her halløj, som vi har sendt rundt til Gud og hver mand i hele kommunen, for at få folk lidt op på stolene. Så vi glæder os til at se, hvad der kommer til at ske her efterfølgende. Og så har vi Tanja, som var en af de oprindelige initiativtagere til det projekt her. Ja, de fleste har jo set mig før, så som sagt, jeg har været med fra starten af, og jeg fortsætter lidt endnu. Og så har vi Morten. Hej så, mit navn er Morten Ross, Havring 117. Jeg er egentlig her, ikke fordi jeg er far til nogen, men fordi det her det er vigtigt for vores lille by. Hvis den ikke skal dø, så er vi nødt til at gøre noget. Jeg hedder Henrik Ambjørn, og jeg er også med i initiativgruppen. Så har vi kronprinsessen. Jeg hedder Heidi Havholm Rasmussen, og jeg bor også på Havringe, og jeg har Victoria, som skal i skolen på min næste sommer. Jeg er trådt ind også, samtidig med Erling og Thomas. Lidt mere seriøst her på det sidste. Jeg hedder Connie, og jeg har ingen børn i klemme i den forbindelse her, men jeg synes også, det er vigtigt at holde fast i vores lokalsamfund. Og er også næsten lige trådt ind i gruppen, men har mere været arm og ben. Og det er vi glade for. Vi vil lige starte med lidt praktisk info. Præsentationen, som vi gennemgår i dag, den vil blive lagt op på vores hjemmeside www.sonnerup-privatskole.dk. Så dem, der er på skiferie i andet, de har mulighed for lige at se, hvad det er, vi har talt om i dag. Så vi kan se på alle stolene, der ligger nogle blanketter. Det er rigtig, rigtig vigtigt for os, at I udfylder de blanketter, inden I går i aften. Og så kom lidt ind på det efterfølgende, men det er faktisk, når I har forladt lokalet, så har vi ingen som helst styr på, hvad har jeres oplevelser af det her været. Og det vil vi egentlig gerne have en pejling på. Dels hvad der har været godt, hvad der har været skidt. Og så lægger vi en lille pause ind. Og den pause, den vil vi meget gerne opfordre til, at man ikke bruger til bare at luske hjem. Fordi vores plan og tanke er, at man lige kan få lidt til gaden. Og man lige summer lidt sådan 2-3-4 mand omkring, hvad synes man om det her projekt. Og så starter vi i øvrigt en dialog op efterfølgende med alle de spørgsmål, I nu måtte have. Hvis der er nogen, der sidder med nogle spørgsmål under gennemgangen, så markerer endelig, så tager vi det også løbende, så man ikke sidder og brænder inde med eventuelle spørgsmål. Og sidst, men ikke mindst, det der er rigtig, rigtig vigtigt, det er, at man nu positivt eller negativt tager stilling. Hvis man ikke tager stilling, så dør det her projekt, og der er kun én chance. Vi har til gengæld en rigtig, rigtig fin chance for at få det her til at lykkes. Og det vil vi demonstrere for jer igennem den præstation, som vi lige vil løbe igennem hurtigt.
Hvorfor skal vi overhovedet have en privatskole her i Sønderup? Jamen, det er der forskellige ben på. Vi har en masse små børn. Er det okay, jeg står her? Det er jo. Hvad hedder det? Vi har en masse små børn, hvis hverdag jo vil blive påvirket markant ved, at de skal flyttes rundt i kommunen for at komme til et lokale, eller skal vi kalde det regionale skoletilbud. Vi har en masse børnefamilier, som har bosat sig herude i en pendlerkommune. Vi er nok rigtig mange, som er under tidspres for at nå hjem på Holbækmotorvejen hen vores børn, inden tingene lukker. Det vil ikke nødvendigvis blive nemmere. Der ligger en masse logistik, der er en masse økonomi, som vi kommer ind på efterfølgende. Så er der noget omkring vores lokalsamfund, og det har vi jo også talt om i flere år, når politikerne har talt om at lukke skoler. Vi synes, det er rigtig, rigtig vigtigt, at man bibevarer Sønderup med de muligheder, vi har. Vi har sådan set kun tre ben, tre ting, der binder os sammen herude. Vi har købmanden, der røg lyden næsten. Vi har købmanden, vi har skolen, og vi har børnehaven. Og kirken, ikke at forglemme. Skolen, hvis den ligesom forsvinder, jamen så har vi jo bare et samlingspunkt, som ryger. Og vi ser faktisk rigtig mange tilbud, eller muligheder for at lave nogle tilbud, ud over det, vi egentlig har i dag. Fordi der er ikke ret mange unge tilbud herude. Men hvis der er nogle ildsjæle, der brænder for at gøre noget ekstra for vores unge mennesker, jamen hvis vi har en privatskole, så har vi også adgang til lokalerne. Og vi har mulighed for at lave whatever. Fantasien sætter sådan set kun grænser, om det skal være modelbygning, eller flyvning med hobbyhelikopterer, eller hvad pokker det skal være. Det er egentlig bare os selv, der sætter baren for, hvad vi skal gøre og tilbyde. Og så er der ikke mindst det evigt tilbagevendende problem for rigtig mange herude, det er huspriserne. De er jo ikke just stigende. Jeg har talt med statsautoriseret valuar nede i det C i Valsø, Søren Andersen, og han siger, at jeg må for godt citere ham for, at det bliver ikke nemmere at sælge bolig herude, hvis der ikke er en skole. Og hvis det ikke bliver nemmere, så bliver det næppe heller stigende priser. De konsekvenser, som vi ser, og det kan godt være, at vi ikke har set dem alle, men nogle af de konsekvenser, som vi ser, det er logistikken, som vi kort nævnte før. At komme til Ejby, jamen der er 12 km omvej, når vi skal pendle mod København. Det kan man vælge at køre. Man kan også sige, at kommunen sætter jo en eller anden form for offentlig busordning i spil. Og så kan vi jo smide vores 0. klasser på en bus klokken 7-8 om morgenen og køre op til Montessori-skolen. Jeg tror ikke, der er ret mange, der vil benytte sig af det tilbud, så det bliver nok noget med at køre for langt de fleste vedkommende frem og tilbage. Når de skal fra SFO'en op på Grønnegård, jamen så skal de sådan set også selv finde over til bussen, og så skal de jo stå på det rigtige busstoppested, og vi skal nå at være her til at tage imod dem. Med mindre vi selv mener, at de skal cykle ned gennem systemet og komme til en forhåbentlig åben dør. Og som vi var inde på før, jamen, så har vi den her sammenhængskraft, som forsvinder. Jeg tror, at nu er vi nogle stykker, som har arbejdet rigtig, rigtig intensivt med det her siden en gang i december. Og jeg var inde i nogle af de her dialoger for nogle år siden, da man første gang begyndte at bringe skoledebatten op. Og der havde vi en masse tanker omkring, hvad det her det betød. Og det, jeg vil sige, når man dykker ned i det, så bliver det ikke mindre. Faktisk er vi faktisk blevet en lille smule skræmt over, hvad det her det egentlig betyder. Og vi lavede en masse forskellige undersøgelser, dels på demografi og skoletilbud, og hvad det her det egentlig betyder sådan rent prismæssigt for både lokalsamfundet og for de enkelte familier. Hvis man kigger på den befolkningsgruppe, der er ude i Kirke Sønderup PT, så har vi en del børnefamilier. Der er mange, som har købt her i de gode år, netop fordi vi har en skole. Så er vi blevet ramt af en finanskrise. Det gør selvfølgelig ikke, at husene de, er blevet mere værd. Så har vi en befolkningsgruppe i ældre, pensionister og ældre mennesker, bedsteforældre,
generationen, og på et eller andet tidspunkt, så vil de gerne af med dem. Vi har også hørt, at der er faktisk en del, som gerne vil af med deres hus allerede nu. De kan bare komme af med dem. Så for at komme af med de hus, så skal vi have nogen, der ligesom vil flytte ind i det hus. Og det vil jo typisk være børnefamilier. Børnefamilierne, de har jo bare ikke lyst til at bo i Sønderup, fordi der er ikke nogen skole. Så det begynder sådan lidt at blive en låst situation. Så der er kun én mulighed for at komme af med sit hus. Det er bare klippe af prisen, klippe af prisen og klippe af prisen. Det er der mange, der synes, vi har skåret rigtig meget af prisen. Der er solgt huset nede på Rogangens 1 million kroner nu. Problemet er bare, at vi har ikke nået bunden, fordi vi når først bunden, når tingene begynder at blive omsat. Så vores frygt, det er, at hele den her demografi, der er herude, jamen den vil ændre sig over de næste 5-10 år. Fordi der kommer ikke flere børnefamilier til, i hvert fald ikke ressourcestærke børnefamilier i udgangspunktet, fordi de vil naturligvis bosætte sig i et lokalsamfund, som har en skole i udgangspunktet i deres nærhed. Så vi har brugt ordet også i notatet til kommunen, Lollandssyndrom, og det kan man jo have en holdning til, om det er et stærkt ord. Vi synes faktisk, at det er meget rammende. Lolland har jo den heldige situation, at der kommer en Femern-forbindelse lige om lidt, så der kommer nok lidt vækst på kort sigt. Der ser vi ikke helt samme muligheder i vores lokalområde lige pt. Vi har jo talt med kommunen omkring hele det her projekt, og har også demonstreret, hvad det egentlig vil betyde for kommunen, fordi kommunen kan faktisk gå ud som vinder på det her også. I stedet for, hvis man får den her ændrede demografi med lavere indkomster på skatteindtægterne, så kan man rent faktisk, hvis vi har et stærkt lokalt tilbud, jamen så har vi jo 40 nye parceller herovre på marken, som skal tiltrække nye familier, og hvis vi kan få nogle børnefamilier ind og skabe noget vækst herude, jamen så vil der også komme flere penge i kommunens kasse, og det er faktisk ikke, det er faktisk ikke småpenge. Det vi har regnet os frem til, det er, at man betaler cirka i det her område 3 millioner kroner til kommunekassen, og hvis man tager det worst case scenario, jamen så taber kommunen 2,3 millioner kroner i skattegrundlag ved ikke at have en skole. Omvendt, hvis vi tager bedste scenarie, hvor vi får fyldt husene op med på de nye parceller, med børnefamilier, jamen så kan man rent faktisk lave en skatteindsigt på omkring 8,4 millioner kroner. Så der er faktisk penge at hente for kommunen også. Og det håber vi, at politikerne vil tage med i deres overvejelser, når man kigger på den totale økonomi, også for kommunen. Vi har en forventning til mødet i dag, og det er en forventning til jer, fordi det vi har brug for, det er at finde ud af, er der overhovedet en reel interesse for det her projekt? Er der den tilstrækkelige opbakning til, at vi knalder en skole op her i Kirsonov, der er privat baseret? Derfor så er det vigtigt, at I udfylder de her sedler, der sidder på jeres stole. Og vi vil meget gerne have tilkendegivelser på den ene og på den anden led i form af spørgsmål og generelle tilkendegivelser til os, så vi ligesom ved, hvor vi hen er. Lige kort omkring baggrunden for det her. Der blev lavet en skoleplan 2011, som politikerne de ligesom iværksatte. Og vi må sige, når man kigger på det, er det en god plan eller en dårlig plan? 2011, det er faktisk en skidegod plan. Hvis man kigger med det, kommunens briller, og vi kigger på skoleøkonomi, så er det faktisk den eneste rigtige beslutning. Luk Sønderup skole, og luk de andre skoler. Spar 16 klasser. Det, der koster penge for at drive en skole i dag, det er lærerlønninger. Lærerlønninger er ubetinget den højeste udgift. Så ved at fjerne 16 klasser, og skubbe flere elever ind i hver klasse, så får man bare en billigere pris per elev. Det er der jo sådan ikke noget mærkeligt, at kommunen kigger på. Problemet er bare, at det er en katastrofe for lokalsamfundene, og det skaber faktisk en hel del flere og andre og nye problemer, end bare lige de i gåsøjne få millioner, som man kan spare på den her plan. Det gode er, at vi har faktisk en mulighed for at ændre på det her. Vi kan faktisk gøre det rigtig godt. Vi har mulighed for at gøre noget, som kommunen ikke har. Vi kan lave en privatskole.
En privatskole, er der nogen, som kan have en holdning om, at eliteskoler eller alt muligt andet? Det vil vi selvfølgelig gerne udfordre folk på, og der har vi jo også lidt god hjælp fra en skoleleder, som rent faktisk er i en privatskole. Der er over 500 privatskoler i Danmark. Der er over 150.000 danske elever i privatskole. Så det er ikke noget særsyn at gå i privatskole i dag. Vi har mulighed for at tage ansvar både for vores børn, for at de får en god, solid uddannelse, og vi har samtidig mulighed for at tage ansvar for, at vores lokalsamfund det overlever med vækst. Og vi har mulighed for at have en skole, hvor vi rent faktisk kan påvirke de beslutninger og den måde, vi driver en skole på. Hvad er det for en skole, vi snakker om? Fordi det kan jo være meget diffust, men det vi faktisk taler om, det er en helt almindelig skole. Det er en skole, som har fokus på højt fagligt læringsniveau. Det er en skole, der skal være rar at være på. Det er en skole, der skal fokusere på, at der ikke er noget mobning. Det er en skole, der skal være, som man i Sargårdsskolen siger, en ja-siger-skole, en positiv skole. Hvis man kigger på skoler generelt, så ser alle skoler fuldstændig ens ud. Der er nogle lokaler, der er nogle elever, der er nogle bøger, der er nogle lærere. Men der er himmelvid forskel på, hvad der kommer ud af de skoler. Nogle skoler fungerer bare ikke. Nogle skoler fungerer fantastisk. Det, der er forskellen på de grundelementer, der danner en skole. Eleverne er det samme. Bøgerne, lokalerne er grundlæggende det samme. Lærerne er sådan set det, der gør forskellen. Hvis man har en god lærer, og det behøver ikke nødvendigvis i min optik være en professor eller en sproglig højt begavet person. Hvis man har nogle folk, der udviser empati, som kan skabe noget dynamik, engagement, positiv tilgang til tingene, så kan man faktisk stoppe rigtig meget viden ned i hovederne på børn. Og forældreopbakning, ikke mindst. Og det er jo det, man typisk får netop ved en privatskole, fordi der er folk måske lidt mere engageret og har mulighed for at påvirke skolen via den forældrevalgte og forældrestyrede bestyrelse. Det vi vil gøre for at sætte det her projekt i søen, det er, at vi starter ikke bare en ny skole, fordi det gør vi jo så, men den er jo ikke startet uden nogen som helst form for struktur. Vi skal starte en ny skole i Sonnerup. Børnene, der skal til Ejby, jamen de skal sådan set også starte en ny skole. Fordi deroppe, der skal alle systemer brydes ned sådan kulturelt, og man skal bygge en ny kultur. Det er det, der er meldt ud. Vi læner os kraftigt op af Sargårdsskolen. Og hvorfor vil vi det? Det vil vi, fordi vi har haft nogle lange og intensive dialoger med Sargårdsskolens leder her i december. Og det må jeg sige, det har været en rigtig, rigtig positiv oplevelse for mig personligt i hvert fald. Jeg kender Sargårdsskolen indgående fra tidligere. Jeg har selv været elev alle 10 år dernede. Det er efterhånden 6-7 år siden. Der er sket rigtig meget siden, vil jeg sige. Den er faktisk ikke til at kende. Men den tilgang, der er til hvordan børn skal drives i en skole og lære og inddrages i skolen, det har været super positivt. Og vores tanke med skolen i Sonnerup er i princippet, at vi skal være et forkontor til Sejrskolen. Og hvad mener jeg så med det? Jeg mener det med det, at vores udgangspunkt, vores første vilde tanke var, at Sejrskolen sådan set bare købte lokalerne herop og oprettede en afdeling af Sejrskolen, så man ligesom kunne sluse elever op her i nærområdet, og så køre ind på Sargårdsskolen efterfølgende. Det må man ikke. Det er der noget lovgivning fra Tvindskole og så formelt, der gør, at det ikke er en farbar løsning. Man skal være en selvstændig privat skole, og det er så det, vi går efter. Men der er ikke noget, der forbyder os at lave strategisk samarbejde og læne os kraftigt op af vores samarbejdspartnere. Og det, der er vores kongstanke, det er, at for at være
konkurrencedygtig og få hjulene til at snurre rundt, så vil vi være så trimmet som overhovedet muligt og så dygtige som overhovedet muligt. Fordi jo dygtigere vi er, jo flere elever suger vi til os over tid. Men der er ingen grund til, at vi har både en skoleleder og en skolesekretær og en revisor og ting og sager, som de her stabsfunktioner på skolen. Så vi vil have en skoleleder, vi vil have en lærerstab, og så vil vi øvrigt læne os kraftigt op af vores samarbejdspartner. Fordi de laver bogholderi alligevel. De tager telefoner, de tager gør alle de der ting, der også følger med ved at drive en skole. Så ved at outsource den del til Sarkeskolen, så kan vi faktisk gøre det billigere og smartere, end man gør i det nuværende setup. Hvorfor vi også vil læne os kraftigt op af Sarkeskolen og benytte samme læseplaner, samme skolematerialer, have samme tilgang til tingene, bruge samme visioner og dyrke samme adfærd blandt eleverne, som man gør på Sarkerskolen, det er, at hele tanken er jo, at når vi har haft vores indskolingsbørn fra 0. til 4. klasse, så skal de være fuldstændig lige så fagligt godt kompetente, og i øvrigt have en holdning til, hvordan man omgås andre på samme niveau, som man har på Sarkerskolen. Fordi når de skal i 5. klasse, så er tanken jo ikke, at de skal på Bremsesvigskolen. Så er tanken naturligvis, at de skal videre ned på Sarkerskolen, som vi tage imod dem der og købe ind i deres overbygning. Og det er faktisk en symbiose, fordi på den måde, der vil Sarkerskolen have en fast tilførsel af elever fra vores område i større grad, end man har i dag. Og det ser vi jo som en fordel både for os og for dem, fordi billetten for os er jo naturligvis, at hvis vi kan læne os op og sige, at vi har fuldstændig samme niveau og visioner for, hvordan vi skal drive vores skole, som Sarkerskolen har, så tror jeg faktisk, der er rigtig mange, der vil støtte op omkring Sønderup Privatskole. Og det er jo det, der giver, kan man sige, den struktur, at vi allerede nu kan læne os op af de erfaringer, man har i Tølløse, som man har gjort med succes. Nogle af de ting, som vi vil lægge vægt på i vores fagplaner og den måde, vi tilgår tingene, de vil naturligvis også læne sig kraftigt op af Sarkerskolen. Og vi vil få en kort præsentation omkring Sarkerskolen af Flemming, som er skoleleder efterfølgende. Sarkerskolen har jo for efterhånden mange år siden oprettet nogle musiktilbud. Og det vil vi også gøre her. Det er sådan, at normen for musik og rytmik, den er 2 timer om ugen. Jamen det vil vi faktisk køre dobbelt op på. Så kan man sige, hvorfor skal der være dobbelt så meget musik og rytmik? Hvem har noget af det? Det er der faktisk rigtig mange, der har noget af, og det tror jeg, vi kan nogle eksperter til i samrådet omkring og fortælle lidt mere om efterfølgende. Men det, som vi ser, det er, at det er jo ikke alle, der er 100 meter mestre i dansk og matematik. Men der kan godt være mindre stærkt faglige elever, som så vil kunne få succes i musik og rytmik, og det vil opnå følelsen af succes. Og det er vigtigt, at vores børn de på en eller anden måde oplever, at de har succes. For hvis man har succes, så bliver man motiveret for at lære mere, og derved får man bare stoppet med i hovederne. Og det giver bare positive cirkler for alle. Og så vil vi selvfølgelig arbejde en del med motion og bevægelse. Man har allerede i dag på Kirk Sønderup Skole tema 2 uger om året, tror jeg, der hedder Løb og Læs, som er et knald godt initiativ. Og de gode ting, som vi har erfaring med fra Kirk Sønderup Skole, skal vi selvfølgelig bevare og måske udvide. Og det kan være, at vi skal tage den omkring musik og rytmik i din præsentation, Flemming, hvad det egentlig giver. Fordi det var sådan noget, jeg lige skulle tune selv på. Vi vil bruge moderne undervisningsmetoder, men vi vil ikke lave tekniske løsninger for teknikkens skyld. Det skal bruges der, hvor det er relevant. Lærerne de skal have maksimal tid til at bruge tid på det pædagogiske. Så vil vi arbejde fokuseret på at få klasserne til at fungere socialt. Nogle af de særlige tilbud, som der er. Der vil være morgenmad naturligvis til de morgenfriske elever, som skal være i den tidlige SFO. Der er nogle andre muligheder for, hvordan man ligesom tilbringer sin hverdag. Jeg render rundt og laver super madpakker hver anden uge, og
Det er rigtig irriterende, og der er mulighed for at give ungerne noget sundt mad. Sargårdsskolen har jo et fantastisk køkken med 5 kokke, som man laver mad til store dele af skolen, og den er mulighed faktisk at hække sig på den ordning, så vi får bragt mad op til Sønderup via en kørselsordning, således at ungerne faktisk kan få et sundt, godt stykke måltid hver dag til 24 kroner. Så har vi en fleksibel SFO-ordning, og det er en af de vigtige argumenter for, hvorfor vi skal have en skole herude i Sønderup. Man betaler for de moduler, man har brug for, og ikke alt muligt andet. Så er der et stort problem, det er omkring åbningsdage og lukkedage. Der er rigtig mange lukkedage i Lejre Kommune. Sønderup Privatskole, de vil også have lukkedage. Vi har lukket juleaftensdag og nytårsaftensdag. Der må folk klare sig selv resten af tiden. Der er faktisk mulighed for at få passet sine børn, hvis man har et problem i skoleperioder eller skoleferieperioder. Det koster lidt penge. Man kan holde fri eller være på arbejde mellem jul og nytår. Det koster 345 kroner for en hel uge at få sit barn passet. Det vil i hvert fald i min hverdag give mig rigtig mange flere muligheder for at manøvrere rundt, hvis gammel nok og farmor de ikke lige har tid. Så har vi jo selvfølgelig også den mulighed omkring alt det her kørsel, at man ikke skal ligge og køre rundt og bruge ekstra tid, men man rent faktisk kører direkte ind ud af Sønderup, som vi gør i dag, og kan tage ungerne med direkte, hvor vi ikke er afhængige af bustider og alt muligt andet. Fagfordelingen har vi lige kort været inde over omkring, hvordan vi vil arbejde med det, og vi vil faktisk allerede i 0. klasse, den børnehaveklasseleder, der skal ansættes der, vil gå efter en, der er rytmik- og musikkyndig, for allerede fra 0. klasse at stimulere alle de muligheder, der ligger ud i musikken. Så kommer vi til lidt mere konkrete. Det er lokale mulighederne. Vi har fremsendt her lille juleaftens dag et notat til Lejre Kommune. Det er sådan, at man i Lejre Kommune har 2 møder i denne måned her. Man har et udvalgsmøde, og man har et kommunalbestyrelsesmøde. Og vi har lagt 3 muligheder op. Vi har kun skitseret de 2, for det er sådan set dem, vi arbejder målrettet mod. Den tredje, den håber vi ikke bliver aktuel. 1. Vi vil gerne ind på skolen her. Og samme eksisterer med Firkløverskolen. Det er således, at det, der er lagt op til planen, det er, at Firkløverskolen skal være på hele Kjæft Sønderup Skole. Der skal måske være noget PPR. Det er ikke afklaret nu. Og der er faktisk ikke afklaret noget som helst omkring lokale faciliteter overhovedet i kommunen. Det bliver lagt i denne her måned. FC Jørgen over på den anden side, altså den gamle fritidshus, det er lagt ud til at skulle være ledigt per august 12. Firkløverskolens leder har til mig udtalt, at man forventer at være på skolen, og man vil gerne have hele skolen, men man vil faktisk stadigvæk gerne lægge sin hånd på de 600 kvadratmeter, der er på den anden side af vejen. Uagtet, at det ikke står i den plan, der er lagt frem. Så vores tanke er jo, at vi synes, det er rigtig fint, at man bliver over på FC-hjørnet for den del, fordi FC-hjørnet er lige blevet renoveret, med at sætte en masse skillevægge op, således at man har tilpasset bygningen til de særlige behov, der er til de særlige børn, der går netop på Firkløverskolen. Så at fortsat anvende dem og anvende skolen her, men frigive måske de cirka 600 kvadratmeter til Sønderup Privatskole, vil jo være en ideel løsning og kun være en lille justering i kommunens plan. Og det som vi konkret har fremlagt for Mette Torborg, det er, at vi, som vi kan se her, har skolens indgang, Torkels lille kontor, halvdelen af lærerværelset og ned efter til venstre, hvor vi i forvejen har indskolingsbørn og SFO. Den del vil være ideel at bevare for sådan noget privatskole. Og der blev lagt helt klart...